Ja, vi sidder lige hernede. Kan I se os? Jeg ser. Enzo og Armin kan ikke fuck ned fra det der store bjerg der. I er alene i forhold til alle sammen. Der er en herovre. Kan I se mig, der løber helt fremme? Ja. Der var en herovre. Og i busken. Hvor fanden er I? Ej, gør han. Bare i betyder det, gutter. Han er ikke Han er der. Jamen, jeg ser ved træet. Stammen. Han er nede. Pas nu på. De er sikkert oppe på bjerget. På bjerget, så vi Pas på, der ikke er flere. Kom, gutter, vi pusher bjerget. Vi går opad. De er alle sammen op ad bjerget. Nogle af os går op. Dem, der kan gå. Spotter Didi. Ikke push for meget, boys. Vi skal alle sammen være der. De er nord, de er alle sammen nord. Ja, De er nord. Løb ned. Nej, vi er på lige fod som dem. Har vi hatpick? Har vi hatpick? Nej, vi er lige højt som dem. De bliver skudt på, de er bag os. De sandwicher, Vi bliver omringet. De er på det bjerg, som vi kiggede på før. Gutter, skal vi ikke bare løbe ned? Skal vi løbe ned mod... Lad os løbe ned mod husene. De er på to sider af os. Gutter. Det er værst, at de er få på begge sider, boys. Skal vi pushe en?